1949 ulovliggørelse af blandet ægteskab. Man forbød ægteskab mellem mennesker fra forskellige racer, så de familier, der var blandet, blev splittet. 1950. Alle borgere skulle registreres som sort, hvid, asiatisk eller farvet. Befolkningen blev opdelt i bestemte grupper efter hudfarve og race. Det vil sige, at hvis man i en familie havde flere forskellige hudfarver, så blev man splittet på grund af racegrupper. For eksempel hvis den ene i parret var sort og den anden hvid, så kunne de risikere at få et farvet barn og dermed blive splittet. – 1950 Group Areas Act, hjertet i apartheid. Denne lov delte forskellige racegrupper op i forskellige beboelsesområder, også kaldet hjemlande. De røde områder på billedet er tildelt de hvide, og de gule områder er tildelt de sorte, det er hjemlandene. 87% af Sydafrikas areal blev tildelt de hvide, og de resterende 13% blev tildelt de over 3 millioner sorte. Landet blev delt op i områder, som var forbeholdt de forskellige befolkningsgrupper. De fleste sorte mistede deres sydafrikanske statsborgerskab, da de blev flødet. Afrikansk kultur. Den afrikanske kultur blev undertrykket, det vil sige ingen afrikansk musik i radioen og ingen afrikanske tv-programmer. 1953 Group Amnesties Act. Offentlige faciliteter blev delt op. For eksempel bænke, toiletter, drikkefontæner, strande osv. Næsten alle de eksisterende og de bedste faciliteter blev tildelt de hvide, mens de sorte fik noget af langt værre kvalitet. 1956. Diskriminering på arbejdspladser blev lovligt. Ved at man lovliggjorde diskriminering på arbejdspladser, fik de sorte meget dårligere forhold, lavere løn og racistiske kommentarer hele tiden. Transport, såsom busser og tog, blev også opdelt. De havde forskellige stoppesteder og forskellige kupéer, de bedste til de hvide og de dårligste til de sorte. I 1959 der blev indført noget kaldt dummepas. Alle sorte skulle gå med ID, som blev kaldt dummepas. Det bestemte, hvilke byer de måtte være i og ikke være i. De skulle have en god grund til at være i de hvide byer, som f.eks. et godt arbejde. Selvom en i familien havde et pas, var det kun den enkelte, der måtte komme ind i byen. – 1970'erne skoleforhold. I 1970'erne fik et hvidt barn tildelt 10 gange så mange penge i skolesystemet end et sort barn. De hvide blev undervist godt, mens de sorte kun blev undervist i de mest basale ting. Det gør, at de sorte ikke kunne få en ordentlig uddannelse og ikke noget ordentligt job. Hvide blikkenslagere og elektrikere måtte ikke arbejde i hjemlandene, så det gjorde, at de ikke havde rent vand, toiletter eller strøm og varme. Derfor kørte der nogle sorte rundt og samlede lort op. Hvis en hvid kører en bil, må der ikke sidde en sort og modsat køn på forsædet. For eksempel, hvis en hvid mand kørte bilen, måtte en sort kvinde ikke sidde på forsædet.